Vi har fået til opgave at forklare begrebet differential koefficient og vælge et bevis, hvor vi har valgt f af x lig med x i anden. Herved finder vi tangentens hældning, også kaldt f-mærke eller den afledte funktion. I trin 1 finder vi forskel i funktionsværdien mellem det faste punkt og nabopunktet. Vores formel det er f af x plus delta x minus f af x. Så har vi så puttet vores egen tal ind, så det hedder x plus delta x i anden minus x i anden. Så har vi så gange vores parenteser ud, så det hedder x plus delta x gange med x plus delta x minus x i anden. Det har vi så reduceret, så det hedder x i anden plus 2x gange delta x plus delta x i anden minus x i anden. Så har vi trin 2, hvor vi finder stigningstal for den rette linje, også kaldt sekantens stigningstal. Og her siger vi delta f divideret med delta x. Her har vi reduceret steppet før yderligere, så det hedder 2x gange delta x plus delta x i anden divideret med delta x. Og når man reducerer det, hedder det 2x plus delta x, da delta x her går ud, og vi har en delta x her tilbage, fordi det står i anden her. Så har vi vores trin 3, hvor vi finder tangentens hældning, og vi sætter delta x så tæt på 0 som muligt. Så det gør, at vores f-mærke, den afledte funktion, og tangentens hældning kommer til at være 2x.